Det er lidt sjovt. Inde i Genner Bugt, der ligger Dybvig Bugt. Der har vi fundet en lille ankerbøje, som vi har valgt at ligge på. Vi kiggede herind og tænkte, hold da op. Det ser ud som om, vi ligger inde i en skov. Kan det virkelig være sandt, at det er så dybt herinde? Og det kan det. Vi har næsten 8 meter under kølen her. Og vi ligger der? 20 meter fra stranden af, næsten hele vejen rundt. Fuldstændig omgivet af træer på næsten alle sider. Selvfølgelig lige, ud af bugten. Ja, der er selvfølgelig ingen træer. Indtil videre ligger vi her alene, men nu kan jeg se, at der kommer en båd mere, der skal ind og ligge, men det er godt nok lækkert. Jeg ved godt, jeg bliver ved med at sige, at de her ankerbugter, de er virkelig vildt lækre, men det bliver ved med at overraske mig over, hvor smukt det er her i Danmark, og hvor nemt det er at komme til at lægge for anker, og få de her fede naturoplevelser. Det er ligesom om, at min puls, den daler helt ned, og jeg nyder det bare. Det er sgu skønt, det her. Jeg tænker, det ikke var længe, før vi skal have gummibåden. Den er sådan set rigtig til. Vi skal bare lige sætte en motor på, og så skal vi lige lidt på opdagelse. Men indtil videre, der har vi virkelig faldet ned. For os handler det ikke om at opleve verden, men om at opleve den verden, vi lever i. For selvom vejret godt kan være omskifteligt, står oplevelserne i kø, så snart du har sluppet fortøjningerne. Det her er På tur med Klan. Sascha og jeg, vi er lige taget en lille tur på en gummibådsekspedition rundt her i Genner Bugt. Og jeg ved ikke, om kameraet kan fange det, men naturen, den er altså, ja. Jeg kan godt forstå, at den her bugt er populær. Det er ret kuperet, derfor også beskyttet. Og så er der grønt over det hele. Hvis jeg hører lidt efter, hvis jeg er helt stille, så er der også næsten fuldstændig stille. Nu sejler vi gummibåden ind til den lille havn inde i Kalvø. Vi skal lige tjekke en restaurant, hvor vi håber på, at vi kan spise i aften. Og så måske bare lige gå en tur rundt på havnen og se. Vi har taget gummibåden ind til selve Kalvø Havn, lagt den til, bestilt bord på Kalvø Badehotel. Og vi tænker, når der er et par timer tid til de åbner op, hvad andet så end at gå den hyggelige tur rundt på Kalvø og se den smukke natur. Så får vi også lige opbygget noget appetit til maden.
så er dagen så småt ved at slutte. Det har været en dag, som... Jamen sådan en rigtig drømme sommerferie dag. Ind og ligge på en super lækker ankerplads. Vi har kunne gå i shorts og t-shirt hele dagen. Vi har været på opdagelse. Og så slutter vi aftenen af med at sejle med gummibåden ind til en restaurant. Spise et kæmpe måltid. Sejle tilbage til båden. Nyde en kop te. Se en film. Så jeg tror, vi kommer til at sove rigtig godt i nat. Det er en kæmpe anbefaling at tage herinde i Genderbugten. Den er beskyttet for rigtig, rigtig mange vindretninger. Og de her ankerpladser, der ligger henne, det er i de fleste tilfælde ligesom at ligge nærmest inde i en skovsø. To ankerbøjer er der herinde, og derudover kan man sagtens ligge for eget anker. På grund af dybden herinde, jamen, så kan du gå rigtig, rigtig tæt på land, og så smide dit anker, og så ligge og nyde naturen. Vi er på vej ud af Genderbugt med en dejlig sydlig brise. Og i dag lover de... ja, det lover sommer i dag. Altså, med lidt skyer, ikke? Og der har også været regn tidligere, men der bliver varmt. Så vi tager en god lang tur. Eller lang og lang, det er det jo ikke engang. Vi tager 30 sømil mod nord og sejler ind i Kolding Fjord og finder en ny ankerplads derinde, hvor vi så vil slappe af resten af dagen og nyde det gode vejr. I morgen, der er planen så, at vi sejler ind til Kolding. Der lover det noget grumset vejr de næste par dage. Og så kommer vi lige ind og får nogle dage i havn, ikke? Vi skal have vasket noget tøj, og vi skal have lidt strøm på båden og noget vand. Og der er en masse små ting, der skal laves. Vi havde simpelthen sådan en hyggelig tid inde i Genderbugt. Og den ankerbøje, wow, det ligger godt. Vi var heller ikke lige mere end sluppet fortøjninger fra den, før der var en anden en, der huggede på den. Og det kan jeg godt forstå. Den blev godt nok lækkert. Nærmest helt ind blandt sivende. Vågnede op til fuldstændig blankt vand. Og helt stille kunne høre, hvad hedder det, skovens dyr. Så havde vi en langsom morgen, hvor vi ligesom skulle have gjort båden sejlklar. Det tror jeg, vi brugte næsten 2 timer på. Og så bare afsted ud og nyde det her vejr. Altså, det bliver en perfekt dag i dag, tror jeg. Det gik faktisk rigtig, rigtig godt for sejl. Jeg tror, vi lå og sejlede lige omkring 7 knop. Og så lige ved et kvarter, så døde vinden fuldstændig. Lige da vi skulle til at runde pynt. Bølgerne, de var der så til gengæld stadigvæk, så nogle lidt krabbe, nogen der kommer her fra syd af. Og det tog ikke ret lang tid, så måtte vi jo tage beslutningen om at få sejlene ned, fordi at vi kom ingen vej ind, og det hele stod og slog og bragede. Og nu sejler vi så for motor heroppe igennem Øresund. Vi skal lige ind i sundet, før at vi kommer helt ud af de her krabbe søer, ikke? Men det er nogle små hisse i nogen, ikke? Får båden til at kringe godt over ind imellem. Så håber vi, at det er lidt mere behageligt at være ombord, når vi kommer ud på den anden side. Faktisk, de her søer, vi har været ude at sejle i, har været så voldsomme, at katten den simpelthen blev søsyg. Så den kastede op 2 steder ned om læ. Nu har han så lagt sig ud i agterkøjen sammen med Klaas. Det er ligesom det mest behagelige sted at være, ikke? Som det nu kan være, ikke? Fordi der larmer, og der er drønvarmt. Temperaturen den er steget, og solen den brager ned, så... Ja.
Det er varmt. Det er nok også den eneste dag i hele ferien, vi får det så varmt. Ja, det kan man jo så synes om, hvad man vil, ikke? Altså, personligt der vil jeg egentlig hellere have, at der er 20 grader, end at der er 30. Mest fordi, at så kan man bedre holde til rent faktisk at få lavet nogle ting. Når der er 30 grader, så synes jeg, at man har en tendens til bare at sidde og falde lidt hen, ikke? Og kommer man egentlig ikke rigtig ud og opleve noget. Hvor heldig kan man være, endnu en gang er det lykkedes os at finde en ankerbøje. Lige her i udmundingen af Kolding Fjord, der er der en bugt. Og i den bugt, der er der to ankerbøjer, og en af dem var ledig. Og den ligger perfekt i forhold til den vind, vi har lige i øjeblikket. Så den skyndte vi os ind og ligge på. Planen er, der bliver vi liggende ind til i morgen formiddag, og så sejler vi ind til Kolding. Vi gad ikke rigtig at gå i havn, sådan, hvad hedder det her, sidst på eftermiddagen. Det er så sindssygt varmt, og på bund og grund, så skal vi jo ikke rigtig noget i havnen, som vi ikke kan vente med til i morgen, så vi tog lige en dag mere for anker. En af de ting, vi i hvert fald skal, når vi kommer i havn, det er at komme i bad, fordi det får vi ikke rigtig gjort, når vi er herude. Og vi er efterhånden ved at være nogle dage siden, vi har været i bad, men man kan sige, det er jo kun os selv, der skal lugte til os selv, så der vi generer ikke rigtig nogen. Og apropos bad, så tror jeg faktisk, at i dag er det blevet så varmt, at nu bliver jeg simpelthen nødt til at hoppe ud og svømme. Det er så skønne naturoplevelser, man får, når man ligger for svej. Nu er det tredje aften i træk, at vi ligger for en bøje. Og hver evig aften, hver evig eneste aften, der har vi det her med, at overfladen den bliver fuldstændig flak og bliver lige så smuk som et spejl, så du kan se skyerne og træerne inde på land fuldstændig spejlet i overfladen. Samtidig med, at når dagens larm og støj forsvinder for os mennesker af, jamen så er det naturens lyde, der overtager. Og så har man simpelthen alle fuglelydene inden fra land af, der flyder herud på havet. Det er virkelig smukt, og det er, hvis man arbejder til hverdag, hvor der sker meget omkring en, så er det virkelig noget, hvor hele kroppen og hovedet, det er simpelthen bare at sige, man får lige det der fuldstændig afstressende. Det er skønt. Så kom ud og læg for anker, hvor I ligger tæt op af noget natur. Og så nyd naturens egen lyde. Det har faktisk været den varmeste dag i hele ferien. Og altså faktisk nærmest en rigtig sommerdag. Og vi har smidt os her på ankerpladsen, men nu er der i hvert fald ingen tvivl mere. Nu er det slut. Nu kommer uvejret med lyn og torden. Masser af regn. Så nu er det ikke bare et spørgsmål om vi bliver ramt. Det er bare et spørgsmål om, hvor meget vi bliver ramt. Men
Det vil vise sig her i de næste par timer. Det er i hvert fald ved at trække op til noget voldsomt noget. Heldigvis ligger vi på den her ankerbøje, for det kan godt være, at det her det kommer til at trække noget vind også. Men vi er jo ret godt beskyttet herinde, så vi må se, hvor slemt det bliver. Vi er blevet spurgt, om vi ikke er bange for at ligge for anker i tordenvejr. Både ja og nej. Vi er ikke bange for at blive ramt af lyn. Det kan lige så godt ske i en havn, og vi har ikke hørt om episoder i danske farvande. Det er vinden, der er et problem. En tordenby kan nemt trække en masse vind med sig. Og den kraftige vind, lagt sammen med pludselig skiftende vindretninger, kan få ankeret til at løsne sig. Og derved får os til at drive. Her ligger vi ved en ankerbøje, og den løsner sig ikke ved skiftende vind. Så vi hygger os om læ, mens tordenvejret driver over. Vi hygger os faktisk resten af aftenen, for næste morgen venter Kolding. Men det må I se mere om næste søndag.